bruge sådan en her fidget spinner. Og så skal den glødende fidget spinner versus min finger. Så ja, hen til glødeprocessen. Så er det tid til at få den til at gløde. Man kan se, varmt vand, det er rigtig varmt. Det er sådan 4000 grader. Oh shit, det er så varmt. Den gløder. I kan selv se det. Fuck. Godt. Cringe. Så, det var den video. Prøv at se min finger, hvad der skete med den. Jeg blev nødt til at pakke den helt ind nu. Bare sjov. Prank. Nej. Like, subscribe, whatever. Ses.